Vi skal smage franske snacks. Ja. Og det er alt. Man kan nok godt få meget af det her i Danmark også, men vi synes, at det bliver sjovt at smage. Så vi starter med den her. Vi skal starte med is, fordi ellers så smelter det. Vi starter med en Haribo vingummi i sådan en pop-up ting. Ja. Og ja, mange af de her snacks kan man da godt få i Danmark, men vi synes, det er så sjovt. De er så sjove, så ja. Og vi kan ikke huske, hvor vi har købt de fleste af tingene, men jo, lidt. Den her, den er købt i Carrefour. Ja, vil du starte med mig? Er den god? Den er faktisk okay. Hvor mange stjerner giver du den ud af 5? 4 ud af 5. 3 ud af 5 her. Det er ikke sådan sygt over mig. Okay, jeg åbner Mars-basen. Det er den her. Jeg kan lide den der. Okay. Det er ret varmt, så vi er bange, fordi at is de smelter ret hurtigt. Så ja, det er det Mars-basen. Okay, hvad stemmer så? Ja. Okay. Hvad så? Det kan blive godt chokoladeknæk. Så er der noget chokoladeis, tror jeg. Og så noget karamel og nogle nødder. Og den er også 4 ud af 10. Jeg kan lide 4 ud af 10 her også. Nej, 4,5 ud af 10 her. Jeg siger bare 4. Den er nemlig med mig, så vi spænder det, vi har spist. Så vil jeg snakke om det. Jeg er ikke skidt om det også. Hvad skal vi smage som din næste? Vi kan smage den her. Ja, okay. Det her, det tror jeg tager slet ikke mange fedt af mig. Det er Tic Tacs, men det er jo slet ikke Tic Tacs. Det smager, altså, det ligner, okay, så det er med hindbær og citron. Og hindbær, det er min yndlingsfrugt. Så jeg elsker dem her. Okay. Det er du sikker på, du gør. Det håber vi, du gør. Er der sådan en fluer? Ja. Og den ser. Nu skal lige Den har ud. Og så ser den sådan der ud. Jeg tror, jeg skal have så mange af dem her med til Danmark. Ej. Men det er slet ikke sådan en tic-tac. 3, 2, 1. Det smager meget frisk. Meget citron. Dem her. Dem giver jeg 4 ud af 10. Hvor mange giver jeg? 3 ud af 10. De er faktisk okay, men de er faktisk ret gode. der vil også være bedre ting. Okay. Hvad er det næste? Vi er ikke færdige. Ja, hvad skal være det næste? Dem her. Okay. Vi er spændende, at vi kan spise dem her, fordi de er faktisk lidt hårde. Så Ja, jeg ikke tyk i dem. Nej. Og nu skal vi smage sådan en chokolade på gang. Som ligner en skål, synes jeg. Og de er egentlig købt til, at jeg kan spise dem til morgenmad. Det kan også være, du kan spise dem til morgenmad. Ja, men, ja, jeg har ikke, vi har købt dem, for at vi kan spise dem til morgenmad. Ja. Jeg har aldrig smagt sådan en her før. Vi har lige været i den der hos her. Det er godt. Nej, det er ikke en green screen. Det er en rigtig baggrund. Eller hvad man nu siger. Det er vores pude. Det er vores feriehus. Ja. Ej, det er virkelig god. Det ligner en skål, men det er det ikke. Det er en chokoladesang. Ja, okay. Må jeg spise Ja, først? start. Det smager faktisk godt. Den skal jeg simpelthen spise til morgenmad. Og mig. 3,5 ud af 10. Nej, 3,5 ud af 5. Ja, og mig. Ja. Den er sådan, okay, men jeg tror, hvis man spiser for mange, så bliver det sådan lidt for meget. Ja. Det er sådan lidt. Men der er sådan en lang chokoladestrimle der og der. Så det bliver sådan lidt. Ja. Der er ikke nogen sådan ende. Jeg elsker chokolade. Ja. Ja, jeg får bare resten. Det er okay. Ja. Vi skal ikke smage dem her bagefter. Okay. Det næste, vi skal smage. Ja, Ja, bagefter. Det næste, vi skal smage, det er Mentos, men med Fanta-smag. Altså, det ser jo sygt lækkert ud. Og som vi kalder det, Mentos. Ja.
Mentos. Ja, vi skal smage Mentos med Fantasmag. Mange af jer har måske smagt dem. Jeg tror også, de kan købes i Tyskland. Ja, vi fandt dem. Men og de der, de kan købes i alle franske supermarkeder, cirka. Dem tror jeg også, kan købes i alle franske supermarkeder. Men begge is, de købte i Carrefour. Og dem her, er de købt i... Hvad er de købt i Elite? Jeg tror, det var Sverige. Sverige? Sverige? Nej. Jeg tror, de købte i Tyskland. Lidl. Det skal være Lidl. Vi købte i Lidl. Det er rigtigt, vi var også i Tyskland, der havde de dem også. Ja. Og vi har også købt sådan nogle sjove kopper. Det har det lige hentet. Nej. Nico. Det er nogle sjove kopper. Ja. Det er sådan her, de ser ud. De er helt orange. Men ja, det er sådan sygt sjovt, dem her. Det er min og så er det sådan... Det er sådan nogle sjove isterninger. Ja. Så jeg henter lige en. Det er bare blandet. Okay, men dem her, de ser sygt gode ud, faktisk. De er sådan... Jeg håber, de smager Fanta, for ellers er jeg faktisk lidt skuffet. Ellers er det nok bare ligesom de der appelsin eller noget her der. Okay. Vi kan lægge det under den her. Ej, ja. Læg det under den. Nej, læg det i. Læg den under den. Det kan ikke komme ned. Det kan ikke komme væk. Ja. Den der. Men hvad med den her? Den skal også stå. Ja. Altså, jeg har også lidt skraldespand. Okay, er du klar på at smage? Ja. Ej, jeg har noget hår på min. Ej, jeg vil have ny. Der er hår på min. Jeg vil have en ny. Nej, giv mig med. Ja. Jeg får en ny. 3, 2, 1. Det er meget hårdt. Det smager lidt af bare det der appelsin. Smager godt. Må jeg få den? Må jeg få den her? Ja. Hvad giver du dem? Nok det er sådan... 4,5 ud af 10. Nej, ud af 5. 4 ud af 5. Og nu hvor vi snakker om Fanta. Hun kan ikke det solvand, så det er noget, jeg skal teste. Men i min kop. I min meget seje kop med en dropper isterning. Jeg har det. En Fanta, men med tropical. Ikke med exotic. Nej, eller... tropical. Nej. Tropical. En Fanta med sådan noget tropical, og ikke, det er ikke exotic, og det er ikke normalt, men det er tropical. Dem har jeg aldrig set. Dem her, tror jeg faktisk, man kan få i. Den her kop, den har en byggesure. Ja, det kan det ikke ryge ud. Men jeg tror bare ikke, man kan få den her i Danmark. Jeg ved ikke med andre lande. Jeg synes i hvert fald, den ser du har prøvet at ryge ud for mig før. Ja. Jeg har prøvet at ryge ud for mig før. Det er fordi, hun drikkede dem, og så hældte hun imens. Jeg røg det ud af, kom mega sugerøret. Vi åbnede den lige før, for den ikke var så, ja, det skal blive en fejl, så ja. Men ja, jeg skal smage om 3. Nej, du behøver ikke være færdig. 3, 2, 1. Det smager lidt af multifrugtjuice. Ej, det tror jeg. Ej, det kan vi godt gå ind? Ej, det hører vi ikke. Jeg tror det. Ej. Det smager godt. Lad os bare sige det sådan. Den giver jeg 4 ud af 10. Det næste vi skal smage, det er... Lad os tage nogle chips. Vi har 3 forskellige chips. Og den første er med ostesmag. Det er fake Pringles på noget fra Lidl. Ja, det tror jeg. Ja. Vi købte dem også sidste år, men jeg kan ikke helt huske, den de smager. Nej, det var ikke med ostesmag. Nej, det var ikke med ostesmag. Nej, det var sygt meget, det er sygt sejt. Nej, jeg kan ikke. Ej, jeg skal blive her. Bliv her. Ja. Det er krossen og far. Hvad laver I? Vi filmer. Vigtigt. Du må ikke tage nogen snacks. Ja. Det er vores snacks. Nej!
Ja. Ja. Kig i det. Ja! Ja. Ja. Og nu skal man næste. Og det er originale, som man kan se her. Originale, for jeg er meget god til det. Især baglæns. Ja. Originalen. Det er originalen. Vi skal lige lidt herfra. Lige meget. Det er det originalen. Ja. Og jeg synes, de er rigtig gode. Tak. Og Hvor har du købt fisker og Østechipsene, dem giver jeg... hvad kan 4 ud af 5? Men Østechipsene, dem giver jeg... Ja, 4 ud af 5. Dem her, dem giver jeg... 3 ud af 5. 4 Og så ud den af 5. sidste. Og det er sour Sour cream cream and onion. Og det er, ja, jeg er bare vildt god til at læse. Åh, er den fra knæppe? Det tror jeg, det siger meget. Okay, 3. Okay. Ej, jeg synes, nu bliver jeg her. Hey, må jeg smage chips? Nej, det må du ikke. Du får en KitKat. Nej, en KitKat. Det kan spises. Det kan det. Men det var ikke tykt dem. Jo, men ikke. Og jeg er tykt dem. Det andet, det er M og M. Man kan godt få dem i Danmark, men nu har vi den Det med Chris. Chris. M&M. Chris. Chris M&M. Du har sådan noget kiks ind i. M&M, jeg sagde M&M. Man skulle jo sige M og M. Jeg tror, der er sådan noget kiks ind i næsten. Ja, det er det sikkert. Hvor mange må vi få hver? Vi tager bare... Vi har bare en i gangen. Jeg fik en orange, ligesom smintorsene. Jeg fik en rød. Seriøst? Ej. Jeg er med min TikTok. Fik du også en TikTok? Ja, man kan ikke sige dem. Han går til floren. Du må ikke tage min flora. Ja, Er du med? Godt. 3, 2, 1. Det smager godt. Men. Det ser sådan her ud. Det er ikke. Må jeg se? Chokolade, og så er der noget kiks ind i. Det smager virkelig godt. Det er jo, du se. 5 ud af 5 med mig. Same. Og den sidste ting. Nej, du skal ikke lege på Alle flora. chipsene giver faktisk bare 4 ud af 5. Det her, Det sidste. det er lille sart. Det er sushi. Man kan nok godt få det i Danmark. Men Det er stillet. nok bare ikke sådan... Ja. Og vi har også hvad for nogle stykker, vi skal smage. Og vi skal smage en af dem her. Og det er også Og en vores forældre reje. har spise noget af det. Vi skal smage en reje. Og Og vi skal smage en edamamebønne. Og en af dem En der. sushi-ting der. Ja. Så vi starter med en reje. Jeg tager den pink. Ej, det er sådan sygt sådan squid. Der er 2 forskellige slags, men jeg tager en pink. 2. 1. Det smager godt. Det smager faktisk ret godt. Jeg kan Rejen giver jeg 4 ud af 5. Ja. Nu får du smage sådan her. Du får en grøn. Okay, den er gået. Han er i hvert fald. Det er lige meget. Det smager stadig godt. 3, 2, 1. Jeg har en god tunge. Hur. Det smager hyggeligt. Ej, de er så stille. Vi gider ikke at høre på jer. Ej, det er meget surt. Nu skal vi smage edamamebønne. Og den er sådan en her om bagpå. Ja, den er sådan skummet. Fiona er god. Fiona, hun hedder Flora. Ja, Fiona, ja. Nej, Flora. Der. 3, 2, 1. Og så er den der sushi med sådan noget surt noget. Den giver jeg... Det samme. 4 ud af 4. Ja, 4 ud af 5. 4 ud af 5. Og den ene mammebønne, den giver 4 ud af 5. 2 ud af 5. Jeg gør det. Sikkert. Jeg elsker den.
Så det var det. Jeg har ikke mere. Ej, men den her så sygt ud. Kan du se den? Jeg skal bare vise den til kameraet. Skal vi prøve sådan en? Nej, ikke. Der er mange af dem. Ikke smag den. Der er mange af dem. Okay. Okay, så tager vi den her. Som den sidste. 3, 2, 1. Mm. 3,5 ud af 5. Jeg er inde i den der. Du er ikke. 3,5 ud af 5. Det smager faktisk godt. Mm. Det er virkelig lækkert. Min favorit ting Herfra. Nej, her på hele vores snackbord, det var nok. Og mig. Det var vinderen. Og vinderen med dem alle sammen. Ja. Den var bare god. Den er fuldt til vinde. Det var helt bedst. Vi ses i min næste video.